så er der League Note. Og det bliver med video den her gang. Mathias han lavede jo en video ud til os i går. Fremragende sang. Så jeg tænker, at vi gør kunsten efter med videoen i hvert fald. Der kommer ikke nogen sang. Jeg har lavet en lille PowerPoint. Det er lidt svært at se, men vi prøver lige at køre den igennem. Det er League Note for week 3 det her. Til at starte med. Jeg ved ikke om det er så nemt at se, men hvor bliver trades af? Der har været et trade indtil videre. Det var noget Peyton Manning for Alfred Morris. Det er fint nok trade, altså. Men vi skal sgu have flere trades. I kan næsten ikke se det, men der er faktisk Fred Jackson og Gates til salg. Hvis der var nogen. Braga, Vase. Der mangler en tight end. Ja, så men lad os komme i gang. Trade noget mere også. Yes, vi starter ud her. Sidste uges kamp, det var mellem den første kamp her, det er mellem mig og Emmerich. Og som bekendt så endte den jo med, jeg vandt, og det var godt. Vi er alle sammen lige. Ja, hvor meget er det at sige til det? Det eneste man kan sige til det, det tror jeg er, hvis man kigger på min bænk, hvor den scorede, jeg havde Dijon, der scorede 17,7 point. Fred Jackson, der scorede 17,2 point. Nick Foles, der scorede 26,2 point. Så det vi kan konkludere er, at jeg burde ikke være nogen fantasy guru, for jeg kan ikke finde ud af at starte en skid. Altså, det går galt hver eneste gang. Og det er i sidste minut, jeg ændrer det. Det er dumt, og jeg gør det ikke den her gang. Men jeg tager jo nok alligevel. Ja, Gage skuffede lidt. Så kigger man på Emmerichs bænk, jamen der var altså, eller på Emmerichs hold, det er jo ikke, altså, det er jo dårligt. Det er jo, der er ingen no surprise, at han er 0-3, altså, jeg tror han kæmper med Foss og Zetby lige nu, om hvem der har det dårligste hold. Det var utroligt, at han ikke kunne vinde over mig. Jeg havde en elendig runde. Det eneste, der gjorde noget, det var Rashad Jennings, så det var godt. Men han havde jo Matthew Stafford, Jock Bell, Golden Tate, sammenlagt under 15 point. Det var noget lort. Emmerich. Få styr på dit hold. Idiot. Næste kamp. Veggie, Chipmunk, Champs. Morten. Ja, vi har kommenteret det flere gange, men Champs. Nej. Det er du ikke. Mod Kenneth. Koala Kenneth. Kjelle, du mangler et hold, eller et billede. Veggie, han vandt igen. Og faktisk for tredje kamp i træk scorer han næsten over 100 point. Han har scoret 99,9, 107,3 og 101,9. Så han er en farlig gut, ham Morten der. Egentlig ikke specielt godt hold han har. Trent Richardson han starter, og Terrence West. Nu kommer Ben Tater tilbage, så Monique West han dør lidt ud af Pierre Thomas. Altså han har Pierre Thomas, Terrence West og Trent Richardson. Så skal han sgu ikke vinde. Altså, det er sgu for dårligt. Men det må vi gøre noget ved. Kenneths hold, ja. Han er 1 og 2 nu. Havde ikke styr på sin kicker i den her runde. Nok overraskelsen af alle overraskelser. 2 point for Shane Graham, det er noget lort, Kenneth. Det er du er ikke kicker god mere. Det er du ikke. Det er Morten i stedet for. 16 point for Vinatieri. Det kører bare. Og Brian Quick, altså hvordan kan du starte Brian Quick? Nu får han godt nok 12,2 point, men du kan ikke starte Brian Quick. Det er lort. Du skal trade. Du har et lortehold, Kenneth. Du er nødt til at trade. Videre næste kamp. Videre ikke, det er lort. Hvad var det? Kan I genkende det? Jeg kan ikke se, hvad der står. Jeg kan godt lige læse op for jer. Jeg vil lige fortælle, det er Roxen og Antonio Gates, de bad sammen. Jeg ved ikke, om I kan se det, men han er en stærk fyr, Gates. Ja, han siger, skal der virkelig kun en low-end RB2 for at få dig? Du er et beast. Ja.
Det skal der godt. Næste kamp. Kasper Vasi mod Nikolaj Jørgensen. Og der vinder Nikolaj. Ja, solid kamp af Nikolaj. Legion præsterer ikke, men han har Le'Veon Bell. Muligvis den bedste running back i ligaen. Så har jeg sagt det. Han har Percy Harvin. Han kan ikke finde en skid. En gang imellem kan han, men ikke så altid. Han bliver nok skadet snart. Ja. Men Vasi han tabte lidt på grund af Panthers stige. Og det var ikke godt. Det var noget værdigt igen. Og ja, altså Nikolajs de laver 17 point, Vases de laver minus 7 point. Det er lidt forskel i den der kamp her. Der er ikke så meget der skiller dem af udover defense. Det var uheldigt for Vase. Vi må håbe Nikolaj han taber næste kamp. Så har vi ZP imod Foss, og den her kamp her, det var noget lort for alle. Altså det var jo skidt og møg og noget værd pis. Jeg har så dårligt hold. Det er helt vildt i to. Altså man kigger på det og tænker, hvad man overhovedet kunne starte nogle af dem der. Altså det er jo lort. Okay, han har Demarius Thomas og Keenan Allen, men det er jo ikke hvad de har været. Det er jo ikke ligesom sidste sæson. Det er 2014 for os. Kom ind i kampen. Jeg tror, ja, hvor mange kampe har Foss gået under 70? Har du været over 70 point for os? Det tror jeg ikke. Sammen med dig, ZP. Jeg tror sgu også, jeg tror ikke, du har været over 80 endnu. Du har vundet en kamp. Det var nok imod Emmerich eller sådan noget. Det er lort. Nej, det er sgu da over for os. Det er derfor han har vundet. Kunne jeg ikke forstå det. For os han mangler et holdbillede. Det skal vi lige have fundet. Jeg var inde og google ildelukkende fisse, men det lad mig gøre det. Det er for ulækkert. Ja, og så har vi vores allesammens Copenhagen Conquerors, som har fået sit navn tilbage. Imod Hesum Hustlers, Team Panje. Mod hinanden. Den bliver lidt lang den her video, kan jeg godt se. Fuck det. Ja. Han kører ham over. Mathias. Han starter lige ud. Og så da Antonio Brown han kommer. Så kommer han hele vejen ind. Og så var det slut. Og ikke mere at gøre. Andrew Luck, stud i år. MVP-kandidat. Muligvis den bedste fantasy quarterback i år. Man ved det ikke. Det er ikke hvad man kan sige om Ryses quarterback, Tom Brady. Han er færdig. 12 point. Jeg tror ikke, altså det var hans højeste i år. 12,7 point. Cam er til salg, måske. Jeg kan godt lide Gio. Næste kamp. Jonas Holm Bragason mod Anders. Ja, Jonas han gjorde det af med Anders, den gode Anders, vi alle sammen kan lide. Anders han præsterede sgu ikke. DeMarco Murray og Aaron Rodgers, det er sgu de eneste han har. Og Aaron Rodgers han fik kun 10 point, så det er sgu ikke så godt. Måske egentlig rose Bragasons hold i den uge der, ikke i den her uge, det er noget værd lort. Men i den der uge, han har jo Peyton Manning, Lynch, Bradshaw, Brandon Marshall, McCaffrey, Sanders, det er et solidt hold. Så kommer man til nogle previews. Starter ud her. Min kamp imod Vetje. Man kan ikke se det så godt, men vi har et par spillere, der har spillet. Pierre Garçon har spillet 2,8 point for Vetje. Så har Rashad Jennings og Dijon spillet, de fik til sammen 6,1 point. Ikke godt. Heller ikke godt for Pierre Garçon. Så Morten er projekt til at vinde med 1 lige nu.
Men der skal man selvfølgelig også lægge, at Trent Richardson er projected til 13,1 point. Lige højt nok sat, synes jeg. Ja, jeg håber du dør og brænder i helvede, Morten. Vi ses nok søndag. Så har vi Nikolaj mod Kenneth her. Kenneth. Der er Nikolaj project til at vinde. Jeg mener også, han havde en sjov projection. Det var Kerry Robinson, som er projected til 13,4 point. Det er også lige i overkanten, synes jeg. Ugens fidus sidste uge. Nogenlunde 6-7 point eller noget. Det var jo ikke prangende. Men ser man på Kenneths hold, T.Y. Hilton, Jason Witten og Bernard Pierce mod Panthers. Han starter Stewart, D'Angelo, så det ser svært ud for Kenneth, og det ligner en sikker sejr til Nikolaj. Der er sådan jinxed, Nikolaj. Værsgo. Victor Cruz har en god kamp for en gang skyld. 10,8 point. Næste kamp, Ryse imod Foss. Så prøver jeg godt lidt hurtigt nu. Nu er vi ved at være over 11 minutter her. Foss han starter igen ud, kan man næsten fristes til at sige, med noget lort. Noget hver pis. Redskins minus 3. Hvorfor starter han Redskins defense? Jeg ved godt, Eli Manning er dårlig, men har du set Redskins defense spille? De er godt nok dårlige. Så starter Foss Owen Daniels, Bishop Sankey, Marcus Wheaton og Doug Martin. Jeg tror han skal være heldig, hvis han får 15 point af dem til sammen. Så tror jeg Foss han skal være glad. Han er projected til 88 for os. Det kommer ikke til at ske. Det er slut. Den er tabt, den her. Foss går 0-4, og Ryse han går 3-1. Ryse han starter lige, han er projected til at vinde med, han er 104 og 88 lige nu. Til 88 og 104. Jeg ved ikke til at regne. Og han har ikke startet defense endnu. Ryse. Han har stadig Cardinals, som er på bye week. Man kunne også bare starte Cardinals på bye week. Det er lige meget, når man møder for os. Bare starte et eller andet. Bare finde et eller andet. Næste kamp her. Mathias imod Anders. Niles Paul fik 6 point i kampen her, og han blev skadet. Så hvis du mangler en tight end. Antonio Gates. Ellers så kunne vi jo sige Graham for Charles. Nej. Projected meget lige. Jeg tror Antonio Brown han får en stor kamp igen i den her uge. Du starter Lorenzo Taliaferro og Carlos Hyde. Jeg tror ikke Lorenzo han får en god kamp. Det er mod Panthers, de er gode imod løbet. Det var det ikke helt sidste uge, men det bliver nok svært. Og Carlos Hyde, han er projected til 9,5 point. Det er også lige i overkanten, synes jeg. Anders han har udmærket matchups i den her uge. Starter Greg Olsen. Kan vi godt lide at se. Jeg vil nok ikke starte 49ers defense mod Philly. Godt angreb. Rodgers tror jeg bouncer back nu. Får en god kamp. Omkring 30 point måske. 40. Sagt Chicagos hold. Det ville gøre endnu mere ondt på Mathias, hvis Rodgers lige fik lavet en 40 burger på ham. Men ja. Næste kamp her. To af dem der drikker mest, tror jeg. Emmerich og Vase. Vase er project til at vinde. Der er ikke nogen der har været i spil endnu. Jeg synes begge hold ser okay ud sådan lige på papiret, men man ved godt, kigger man på Emmerichs hold lidt nærmere, Jock Bell, Nile Davis, altså Jamal Charles er der tilbage, er han ikke? Du kan jo ikke starte Nile Davis. Hvad vil du med ham? Smid ham på waveren. Gronk, Roddy spiller nok igen. Vase han prøver sig med Panthers igen, men der er en stor faktor her, det er at Emmerich han har Gronk,
Bases tight end er Andrew Quarles. Og er der lidt homer her? Det tror jeg. Base, give me a call. Gates. Siger det bare. Men det bliver også en god kamp, den her, tror jeg. Begge kunne godt ind omkring 100 point. Der har vi sidste kamp, tror jeg, der her. Bragason mod ZP. Pickle. Kirk Cousins meltdown 5,5 point. Jeg tror også, den her kamp, den er over. ZP lige det modsatte. Larry Donald 23,4 point. Wow. Wow, som Braga vil sige. Alfred Morris 15 point i en dårlig kamp for Redskins. Det må være okay. Ja. Resten af ZP's hold ser ikke så godt ud, undtagen Kelvin Benjamin. Han er bare, han er god. Skal han være ugens vidus? Nej, skal han ikke. Han er jo en must start alligevel, så. Så har vi Darren Sproles. Hvad kan han? Spændende at se. Brandon Myers fra Tampa starter. Bragason. Skal du have Gates? Skal du have Gates? Brandon Myers, hvad får du af ham? Et point eller sådan noget? Du kan være heldig at få et touchdown. Gates han møder Jacksonville den her uge, får i hvert fald plus 10 point. I hvert fald 10 point. Ja, jeg tror det var det, gutter. Held og lykke. Alle sammen. Undtagen Morten og Nikolaj. Jeg kan lide dig. Og Emmerik. Jeg kan ikke lide dig. Vase, du er også en idiot. Kenneth. Største lord i ligaen. Jeg kan godt lide dig, Anders. Det er nok også fordi du er min bror. Ellers ville jeg nok også hade dig. Mathias. God sang i går. Håber du vælter på cykel. Og sidst shoutout til Rysse. Jeg elsker dig.